Hej, jeg hedder Kasper Jensen. Jeg kører motocross og kører i AMX1. Her i år er jeg blevet træer til DM. Og her i dag vil vi prøve at give dig nogle tips til, hvordan du kan blive bedre til at køre motocross. Nu har jeg stillet mig i en position, som vi skal bruge, når vi kommer hen ad langsiden og på vej ind i svingen. Det vigtige det er, at vi kommer op og står, har benene ned på, vægten ned på benene og røven bagud. Når vi så har det, så skal vi samtidig have overkroppen bukket fremover ved at bøje her i hoften. Fordi det giver os kontrol med styret, så vi er i nærheden af gashåndtag, kobling og bremse. Hvis vi bare sidder ned, så kan det godt være svært at styre med balancen. Når vi står op, så får vi vægten ned på fodhvilerne, får et lavt tyngdepunkt og kan nemt bevæge maskinen fra side til side. Når vi så kommer længere ind i svingen, så begynder jeg at læne kroppen indad, så cyklen også får en hældning indad. Så bliver jeg stående op helt ind til der, hvor jeg begynder at give gassen. I det øjeblik, der sætter jeg mig ned, tager benet lige frem og drejer rundt i svingen, mens jeg kigger rundt i svingen. Når jeg så er færdig at komme ud, så tager jeg benet lige tilbage og ned på fodhvileren. Hvis du sætter benet i jorden og kommer til at hænge efter den, så mister du nemt balancen og bliver trukket med ned. Når jeg så har sat mig ned midt i svingen og drejer rundt, så alt efter hvor skarpt svingen er og hvor skarpt sporet er og hvor godt bid er i sporet, så læner jeg mig mere fremad. Hvis det er et skarpt sving og der er masser af godt bid, så skal man godt frem for at holde forhånden nede, når man drejer rundt ud af svingen. Jeg bliver sættende midt på sædet, for ligesom at sætte ned i hullet, så jeg ikke ruser bagud og læner overkroppen fremover. Hvis det er et stort åbent sving, så kan man godt sætte sig lidt længere tilbage og mere oprejst for at få mere bid på baghjulet, så man kan komme derud af. Når du så er ved at komme ud af svingen, og du ikke har brug for benen fremme i luften længere, så få dig op på fodhvileren så hurtigt som muligt igen. Vi sammenligner lidt med, hvis du hopper på en dyr i Tivoli, sådan en rodeotyr, der vil du heller ikke sidde med det ene ben ud til siden. Få benet ned på fodhvileren, så du er fast om maskinen, i stedet for at den kan slinge mellem benene på dig. Når du sætter foden på fodhvileren, så pas på ikke at komme for langt ud på hælen, som her, men kom op, så du har fodballerne og ligesom har pres, så kan du nemmere sætte lidt pres på fodhvilerne. Samtidig at du ikke strider lidt med foden ud af, fordi så kommer der nemt luft mellem maskinen og knæet, og det gør, at maskinen kan bevæge sig, uden at du har kontrol. Så sætter tæerne lidt ind, så følger knæet med, og du har bedre kontrol om maskinen. Når jeg så kommer på vej ind i svingen, så bruger jeg forbremsen bare en lille smule, også når jeg er på vej ind i sporet og faktisk har lænet mig lidt ind i svingen. På den måde så kan jeg bedre dosere min hastighed helt præcis. Hvis jeg skal bruge bagbremsen, så bliver det nemt lidt for klodset, og bagbremsen blokerer baghjulet for nemt. Så derfor så bruger jeg forbremsen. Den giver en bedre følelse, og jeg kan justere den helt fint med en finger. Når jeg står op på vejen i svingen, så har albuen godt ud til siden. På den måde så kan jeg bedre bruge de større skuldermuskler, end jeg bruger de små armmuskler. Hvis armen er helt til siden, så er det kun armen, der bevæger sig, når jeg skal dreje. Og når albuen kommer ud til siden, så har jeg mere fat på grund af de større skuldermuskler. Nu har jeg set et par tips til, hvordan man kan tage et sving. Så her til sidst har jeg et lille tip til, hvordan I kan få noget rigtig godt ud af vintertræningen, selvom det egentlig har regnet. Når banerne er mudret, så er der mange, der siger, at vi skal ikke ud og køre, fordi det er for hårdt for kæde og bremseklodser osv. Men mange gange så kan man finde et lille sted, hvor der er ret tørt, så kan man ligge og lave 8-taller der, som vi har gjort lige her.